Så vil jeg lige læse der. Sådan en, jeg har fået ned på misbrugscenter der. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvorfor jeg ikke kan finde ud af at tænke. Så mange. Ja. Hvad spiller du? Jeg kunne bare godt bruge det hoved. Ja. Ej, hvor. Jeg skal du knalde krim. Er du i tvivl om, du har et problem med hash? Jeg har 12 spørgsmål. Består din vennekreds af folk, der ryger hash? Vi skal ryge! Det har jeg jo på deres fjernarbejde. Er det at ryge holde op med at være sjovt? Ja. Har du nogensinde været ude af stand til at holde dine aftaler om at skære ned på eller kontrollere dit hashforbrug? Nu er du jo blevet så fornuftig, så du slet ikke var bange med. Hvad har du at sige til det? Når din hash er ved at slippe op, bliver du så bekymret eller nervøs? Hvor er dit hoved så? Det ligger nede i Mexico. Der er snart krisesituation, den er snart tom. Niklas? Planlægger du dit liv ud fra din hashrygning? Så kan jeg sgu love dig for det nogle fredag aften, så skal vi lave noget bongmix. Yes, det passer perfekt. Lad os sige, du har 10 gram semmelrøg, 10 smøger, en mikrobølgeovn, 2 minutter. Hver 30 sekunder tager du den lige, smuldrer den lidt der. Så kører vi. Hvis du har svaret ja til nogle af ovenstående spørgsmål, så er Marijuana Anonymous nok det rigtige sted for dig. Hash, hvorfor begynder du så til stoffer? Ja, det ved jeg sgu egentlig heller ikke. Det fik jeg bare lyst til. Totalt underlig ophidset fornemmelse. Jeg er sådan helt vildt over at køre. Jeg ved sgu ikke, om det er fordi, jeg ikke har taget speed lang tid, eller narko lang tid, så det er bare fordi, jeg glæder mig helt vildt. Fuck. Hvem er hashafhængig her med kæft? Det er jeg. Jeg er hashoman. Og jeg kan ikke styre mit forbrug. Jeg kan ikke styre mig selv. Det er sådan, mennesker ikke skal ryge og sådan noget der. Så er det sådan, som om, at der er en eller anden inde i mig, der siger til mig, at du skal ryge. Og så er der noget andet inde i mig, der siger, at du ikke skal ryge, eller jeg ikke skal ryge. Gør en masse ting, jeg ikke har lyst til. Hvor åndssvagt lyder det, ikke? Jeg har vel nok et eller andet sted lyst til at ryge hash, eller også vil jeg nok gøre det. Men har jeg brug for det?